Og ja, godt. Så den næste, vi skal synge, det er Idas sommervise. Eller, ja, nu er det ikke mig, der har lavet stedet, men Idas sommervise. Ligesom, ja, nummer 319. Den næste, vi skal synge, det er, vi skal synge H.C. Andersen. Det er Hvor skoven dog er frisk og stor. Og vi skal jo huske på, at da under optagelsen til Riget, så stod, hvad ham den svenske overlæge, hvad det Helmer, han hedder? Helmer, han stod helt oppe på toppen her, og råbte, der er dansker, og så et eller andet, og så gjorde han jo nar af vores, hvem var det, han gjorde nar af? Ja. Kuk, faldet. Ja, nå, men den skal vi i hvert fald synge, nummer 331. Thank you.
faktisk, at det er en meget, meget, meget fin tekst og en meget fin melodi, men jeg har sådan et eller andet sted, kunne man ikke have startet den anderledes? Altså det mindste klub, det er måske sådan, altså der kunne man måske godt have fundet på noget andet. Så det sælger ikke sammen så godt, men jeg skulle faktisk en skide god. Men den mindste klub. Ja. Så fint i